Det er en 4-6-8 points kamp, sådan et eller andet i den stil. Vi har ikke præsteret godt nok, i hvert fald ikke til vores egen standard de sidste 2-3 kampe. Så der mangler ligesom noget selverkendelse, og at vi skal kigge hinanden i spejlet efter kampen. Så er det ikke så vigtigt, hvad de andre de kommer med, og hvad de kan og ikke kan. Det vigtigste er, at vi går på banen i dag med en indstilling, der viser, at vi vil vinde. Og det har vi fundet ud af, om det er nok til os at give 2 point. Men vigtigst af alt, det er simpelthen, at vi finder os selv og finder tilbage til de ting, som vi er gode til. Hovedsageligt forsvar. Få det til at fungere optimalt. Så er jeg sikker på, så når vi også rigtig langt og er med langt hen i kampen, og forhåbentlig også tager det sidste stykke til sidst. Kom nu til den side, Mark. Kæmpe for hinanden! Ja, ja. Vi er sådan.